Nu er dagen til ende, jeg kan i sengen mig vende. Solen går langsomt ned, det kan dog ej gøre mig ked. Hvad må mine drømme vil bringe, det kan dog ej være ringe. Måske vil jeg drømme om gamle dage, måske den vandring jeg har tilbage. Hvad har jeg fået, hvad har jeg nået i den dag der er gået?